Verden nåede en kedelig milepæl lørdag, da antallet af bekræftede døde med covid-19 rundede 3 millioner på verdensplan. Det betyder, at pandemien allerede har dræbt flere mennesker end de fleste andre globale virusudbrud i det 20. og 21. århundrede. Antallet kan dog være endnu højere, da ikke alle lande har sundhedssystemer, der er i stand til at registrere døde med covid-19. Det har dog været dødeligere virusudbrud. Blandt andet vurderes den spanske syge efter 1. verdenskrig at have dræbt 50 millioner mennesker. Her kan du se dødstallet ved andre influenza- og virusudbrud. Asterisk svineinfluenza i 2009 udviklede et udbrud af svineinfluenza H1N1 sig til en pandemi, hvor det officielle dødstal var 18.500 personer. Tidsskriftet The Lancet har dog senere vurderet, at der har været mellem 151.700 og 575.400 dødsfald. Asterisk. Sæsoninfluenza. Ifølge Verdenssundhedsorganisationen WHO er der globalt mellem 290.000 og 650.000 mennesker, som dør på grund af influenza hvert år. Asterisk. Asiatisk og Hongkong-influenza. To andre store influenza-pandemier ramte verden i det 20. århundrede. Asiatisk influenza i 1957-1958 og Hongkong-influenza i 1968-1970. De kostede begge to omkring 1 million mennesker livet ifølge optællinger, der er foretaget efter udbruddene. Asterisk. Den spanske syge, den dødeligste pandemi, har dog været den spanske syge, som ramte i kølvandet af 1. verdenskrig i 1918. 1919. Influenzaudbruddet vurderes at have kostet omkring 50 millioner mennesker livet. Asterisk. Ebolaen, dødelige virus Ebola, blev først identificeret i 1976, og siden har den over flere udbrud koster omkring 15.000 mennesker livet i Afrika. Omkring halvdelen af dem, der bliver smittet med Ebola, dør. Den er dog mindre smitsom end andre virussygdomme, da den ikke er luftbåren, men smitter ved direkte og tæt kontakt. Kilde: AFP, Ritzau.